Okay, Dennis. Vi har skrevet en bog. Ja. Hvad handler den om? Jamen, den handler om, hvorfor vi har så mange dårlige chefer derude, og hvordan i virkeligheden ved at studere nogle andre typer samfund, sådan nogle samfund, som vi er vant til at studere som antropologer, kan lære noget om bedre ledelse. Ja, jeg synes, det har været rigtig interessant at dykke ned i de her gamle værker, og også tænke tilbage på feltarbejder. Også fra mine yngre dage, hvor jeg var ude i Amazonjunglen og mødte nogle af de her høvdinge. Så det har været en stor inspiration. Og det har vi også diskuteret ivrigt. De idealer, man kan finde i de her samfund, at det faktisk er noget, vi kan lære rigtig meget af. Ja, og jeg tror, det er altså en af de mest antropologiske bøger, jeg selv har været med til at skrive i virkeligheden, altså i lang tid. Ikke? Det samme her. Ja, det der med at gå tilbage til kernen af, hvad vi studerer i vores fag, og så sige, at der er altså noget ved den her type samfund, som vi opfatter som måske primitive, eller gammeldags, eller tilbagestående, som i virkeligheden kan inspirere os ekstremt meget, og måske løse nogle af de der trivselsproblemer, vi hele tiden snakker om, findes ud på vores arbejdsmarked. Jamen lige præcis, og det er jo som om, vi er gået galt i byen. Ja. Hvis man kigger tilbage i de seneste 100 år, måske de sidste 1000 år, fordi vi har også det lange lys på, kan man sige, i den her bog. Altså så er der det her med, at vi har en idé om, at de der hierarkier med en eller anden boss i toppen, det bare er helt fantastisk, og det som mennesker er skabt til. Men vi påstår, at det er jo ikke det, mennesker er skabt til. Nej, de vil faktisk meget hellere have nogle ledere, som er lidt nede på jorden, ikke? Som opfører sig meget mere ydmygt, og som i virkeligheden har det fællesskab, som de er en del af, som deres pejlemærke nummer 1. Altså det vil sige, de skal ikke stå og BF ordre ud et eller andet sted. De skal ikke skabe flere og flere, kan man sige, pyramideformede ledelseslag, men i virkeligheden være understøttende for fællesskabet, være tjenende for det i en anden forstand, være sådan en form for, jeg tror nogle af de ledere, vi interviewede, beskriver som en form for pedel, ikke? Altså en eller anden, der går og fikser tingene. Facilitator, ikke? Altså i stedet for i virkeligheden at være sådan et geni, et ensomt geni oppe i toppen, fordi der er ikke nogen, der gider have de ledere alligevel. Og det er også det er rigtig interessant at tænke på de her høvdinge i fortiden og i oprindelige samfund, hvor ekstremt sådan milde og empatiske, og nogen vil måske sige feminine, de her, i fortiden var det jo mænd, i dag kan det både mænd og kvinder, men altså den stil, de havde, den måde, de ledte via karisma, men også at kunne favne alt, hvad der foregår, have et kæmpe overblik, og på en eller anden måde også kunne hvile i sig selv, på trods af stormvejr osv. Og det er det vigtigste, faktisk formåede at gøre hele stammen tilfreds langt det meste af tiden, fordi de simpelthen hele tiden holdt op med, hvad der foregik, og havde en rigtig god fornemmelse for mennesker. Og det sjove ved det her, det er jo så, at vi har fundet sådan nogle i dag også. Vi har taget ud og talt med folk, der leder alt fra 3 til 13.000 medarbejdere, men som i virkeligheden gør nogle af de her samme ting, og vores påstand er i hvert fald ikke grund til, at de får succes, både menneskelig succes, men også forretningsmæssig succes, eller hvad det nu er, de skal lave i den her organisation. Det er, fordi de faktisk bedriver noget, som de måske ikke engang selv har tænkt over. Gør det næppe. Det er fortidigt. Men de gør det intuitivt, fordi de i virkeligheden tapper ind på noget, som vi i hvert fald påstår ligger i os alle sammen. En eller anden visdom, en eller anden gammel tradition, en eller anden forestilling om ledelse, som vi alle sammen bærer rundt på. Ja. Altså nu interviewede jeg, som du ved, en leder, der hedder Ida, som kan man sige, når man møder hende, så er det som om man falder ind i sådan en helt kæmpe dyne af empati, eller inklusion, og jeg føler mig enormt tryg i det der rum, og hun sagde jo ligesom til mig, jamen hun synes meget, hun var en softie. Og jeg tænker sådan, hvordan kan man være leder, altså sådan en chef og være en softie? Og der talte hun meget om styrken i sårbarhed, styrken i ydmyghed, at man faktisk kan få enormt meget, hvis ikke autoritet, så i hvert fald respekt ved at dæmpe sit ego og sætte fokus over på dem, som er ens ansatte. Det er præcis. Og de fleste af dem ved jo godt, hvad det er for nogle chefer, vi gider have. Vi gider jo ikke de der hårde, brutale nogen, selvom vi stadigvæk lever i en verden, hvor man taler om, at jamen, det er en kontaktsport med ledelse, og man skal have lidt rundsave på anden måde, og det kræver at man kan tåle mosten, og der er stadigvæk in this day and age stadigvæk en forestilling om, at det der ledelse, det kræver i virkeligheden sådan nogle lidt brutale typer, ikke? Ja, man skal være hård i filten. Ja. Man skal være gjort af det rette stof. Og det giver måske man skal ikke være bange for
at gøre ting, der gør ondt på andre for det højere formål. Og det er jo det, vi taler om i bogen, at den indstilling dur ikke. Den dur hverken på arbejdspladsen, men vi mener jo heller ikke, at den har duet igennem historien. Altså, vi har haft alt for mange politiske ledere, som netop tænker, jamen, målet helliger midlet, så vi kan bare opføre os brutalt og hårdere, så længe vi vinder krigen. Ja. Ikke? Og det er også det, vi vil gøre op med. Ja. Så det handler om at få trukket til væk under nogle af de her ledelsesforestillinger og prøve at vise et alternativ, og samtidig også prøve både over for de chefer, der måtte læse bogen, der ønsker at være mere høvdingeagtige og kigge på, hvad kan de gøre, men så sandelig også de medarbejdere derude. Hvad skal de lede efter for at få sådan en type chef her? Har de det allerede, eller deres chef måske en lille smule høvding, kan man hjælpe vedkommende en lille smule på vej, så de tør gøre det her, fordi for nogle af det kan det godt virke meget grænseoverskridende, meget mærkeligt og meget fremmedartet at lede på den her måde. Men vi prøver altså at vise, at det er faktisk både en ledelse, folk gerne vil have, og også en, der genererer resultater. Ja, det interessante er faktisk, at der var ret stor enighed blandt de ansatte, vi talte med. Vi talte med en masse folk, der var ansat under nogle meget interessante ledere, og også spurgte også på sociale medier, hvad kendetegner den gode og den dårlige chef? Og deres svar var jo bare fuldstændig enslydende. Så tænker man, hvor svært kan det være? Ja. Hvis næsten alle vil have en chef, der lige præcis er empatisk, er generøs, er inkluderende osv., hvorfor er det så, at cheferne ikke kan efterleve de idealer? Ja, for de fleste af dem kan jo godt huske den dårlige chef, vi har haft, ikke? Og de står i kø, de her. Ja, og den gode. Og den gode, ikke? Og vi kan jo bare se igen og igen, når der kommer krænkelsesager og chefer, der råber og opfører sig fuldstændig utilstedeligt over for deres ansatte. Altså, de genererer jo medierne nærmest hver eneste uge. Masser af skandaler. Masser af skandaler, så vi kan jo se, hvor dårligt de fungerer. Vi mangler bare en forklaring på, hvorfor ender leder ofte det her sted. Ja. Det prøver vi også at give i bogen. Og hvordan kan man sige, måske den måde, man rekrutterer ledere på, finder ledere på, komme udenom den her mærkværdige, ondskabsfulde trick, blindgyde, som meget ledelse ofte ender i. Ja, lige præcis. Det er jo også som om, der er noget, der sker noget med mennesker, når de får magt. Altså ikke alle mennesker, men der er et eller andet besynderligt, der kan ske, hvor magten stiger ind til hovedet. Ja. Hvor man måske har været vant til, at man ikke kunne bestemme alt. Pludselig kan man bestemme alt, og så bliver man lidt for høj i hatten. Altså, så begynder man måske at kommandere mere, eller man synes, man skal være hårdfør, eller sætte andre på plads, eller være kontrollerende. Ikke? Fordi der er ikke nogen, der siger nej. Altså, alle er bare sådan, ja, det skal jeg nok. Ja, det er okay. Ja. Altså, hvad pokker er det, der går galt med den her magt? Vi prøver at vise i bogen, at det er jo både, kan man sige, der er både nogle nærmest biologiske ting, der går galt, men der er også nogle kulturelle ting, der går galt. Ikke? Altså, i den forestilling om ledere, som vi har reproduceret i vores kultur igennem århundreder, og som vi bliver ved med at orientere os imod, selvom de er relativt dårlige figurer for ledelse. Vi taler jo blandt andet om det omvendte magthierarki, eller den omvendte magtpyramide, hvor chefen eller høvdingen jo er underlagt fællesskabet. Det vi også diskuterer i bogen, det er, hvor kommer den tanke fra. Altså det var den tanke, der kendetegner de allertidligste mennesker. Det er også den måde, man har styret på blandt oprindelige folk. Og der læser vi blandt andet bogen her, og det her omvendte dominanshierarki. Altså hvordan den, der prøver at hæve sig over andre, dominere andre, kontrollere i toppen, den person skal holdes nede. Man er nødt til at holde de her, kan man sige, magtliderlige mennesker i ave. På en måde holde dem i skak. Og hvordan er det så? Hvordan er det så, vi tøjler dem? Det er det, vi har glemt. Vi har glemt nogle af de mekanismer for at holde vores chefer under kontrol. Ikke? Og hvilket er helt naturligt at gøre i mange andre typer samfund, fordi man ved godt, at hvis man ikke holder dem under kontrol, så flyver de hen og bliver despoter og tyranner og gør alle de andre ting til. Så nogle af de her, kan man sige, mekanismer til at nivellere det, altså som vi kalder det, vende pyramiden på hovedet, sådan at chefen i virkeligheden er underlagt fællesskabet og er, hvor vi kan trække nogle snore for at holde vedkommende lidt nede på jorden. Det er noget af det, som er gået tabt igennem århundrederne, og som vi prøver, kan man sige, ydmygt her at genfinde. Ikke? Altså hvor man kan sige, at chefen i gamle dage stod op på toppen af en pyramide og kiggede ned, så er chefen i dag en, der skal løfte, kan man sige, fællesskabet. Måske løfte, og kan stå under pyramiden, og så løfte det hele op. Det var lidt ligesom den her shaman ude i Amazonas
hos det folk, hvor jeg lavede feltarbejde, Sabta de Maue. Hun sagde jo også, jamen der er ikke nogen, der skal stige op i en sky, hvad enten det er høvdingen, eller det er noget i naturen. Alting skal holdes lidt nede, for at der ikke bliver skabt den her form for tyranni, som vi jo også kritiserer i bogen, kritiserer faktisk hele vejen igennem historien, hvor vi siger, at tingene er gået galt, vi har fået for mange pyramider, de pyramider skal vendes på hovedet. Og når man taler med de moderne høvdinge, vi interviewer i bogen, så har de det helt fint med det, den måde, det er på. De kunne ikke drømme om at lede på en anden måde. De synes, det er den rigtige rolle, de har, at de netop på en eller anden måde er integreret eller underlagt et fællesskab. Altså, de synes ikke, at der er et eller andet, der går tabt i ledelsesrollen. De er mest komfortable med det, og de kan også se, at det virker rigtig godt. Og så gør de jo noget for at undergrave deres egen autoritet, og det er så interessant. Ja. Men det ser man også hos høvdingen, ikke? Altså, høvdingen kan jo sagtens være en klovn. Men en klovn med vilje. Ikke? Det er jo ikke sådan en Frank Hvam-klovn, vel? På den måde. Selvom det også kan være charmerende. Det er jo mere det her med at tage pis på sig selv. Ikke? Gå med en fjollet hat, eller fortælle, jeg laver sgu også fejl. Så det må jeg også gerne. Så det er også, kan man sige, høvdingen, der piller sig selv ned, uden at blive sådan selvdestruktiv af det. Men hele tiden prøver at justere tingene, så de ikke selv ender med at blive en tyran, fordi det kan jo også ske, hvis man ikke passer på. Jeg tror, jeg rimelig godt overblik over, hvad bogen sådan i det store hele handler om, og hvor vi kommer rundt i den. Ja, det er det. Så jeg håber, at I vil læse med.